Hej, vi hedder Terapi Fyn, og vi er en ny terapeutisk klinik i Odense, men vi vil egentlig gerne servicere hele Fyn. Præcis. Og jeg er autoriseret psykolog, og mine kernekompetencer det er behandling, angst og depression og lavt selvværd, traumer. Men jeg har fokus på behandling af selvværd. Ja, og jeg hedder Vibeke, og jeg er uddannet seksolog og parterapeut hos Jørgen Ørting, hvor jeg blandt andet også er mentor på hendes uddannelser. Og så har jeg også en anden streng, der handler om stresshåndtering, og jeg er stresscoach og mindfulnessinstruktør og har arbejdet med det i flere år. Og så laver vi jo også kurser, Ja. og de første kurser, vi laver, de henvender sig til par og singler, og handler sådan om at få det bedre i sit parforhold, og det kan også handle om, hvordan er jeg egentlig selv som partner, og hvad er det egentlig, jeg godt kunne tænke mig at tiltrække. Ja, lige nøjagtigt. Vi har et her den 29. marts, som hedder Single Lørdag. Og det er netop det, der er på programmet. Altså, hvem er jeg egentlig og som partner, og hvad vil jeg gerne tiltrække? Og så kan vi kan jo også noget med stress. Ja, Det har vi arbejdet med i mange år. det er også vores fælles kernekompetence, kan vi ligesom sige. Ikke? Altså, der er som stresscoach og mig som psykolog, jamen, der har vi nogle helt unikke værktøjer til at håndtere stress med.